skal næsten kunne jura for at snakke med kommuner. Misser du en sms eller en mail, så kan de tro dig med straf. Tag de penge du skulle have haft, så de næste par måneder pænt sagt for tabte. Men vi overlever, finder på alternativer. Nogen driver deres liv i de lort og fortvivler. Hvor er man henne? Det kan gå galt i en jagt på det basale, når staten og normalen ikke kan hjælpe med kapitalen. Det er ikke nok at have en bolig, hvis man ikke kan betale den. Fuck, der er nogen af valg, der ender så fatale. Så velfærden er ikke til hjælp her. Jeg er allerede stemt som kriminel, men ved du hvad, det kan du selv være. Skal jo gå op i jeres lov og forsamlinger, når alting er fucked og det ikke hænger sammen længere. Er der ingen hjælp? Kan du sige dig selv, at jeg ikke bare sætter mig ned og sulter ihjel? For meget pis i et lille kateter, der gemt under bordet som er vilde i det medier. Billige forseelser, der rigeligt med krig som statskorruption skjuler flittigt beviser. Husk politikere, de er også kun er mennesker med samme horisont, ja der er masser de igen. Så pas på hvem du vælger, for flere dem er luder. Det bliver købsen i sælger, der nok at sælge ud af. Der kun kold skulder til hjælp, urolig som en der både fuld og sig sag. Ja det er utroligt, at det skal være så svært med den bolig. Støtte fra kommunen er direkte umuligt. Jeg siger staten kan være skylden for hvad folk de ender ud i. Vi satte det her, og det med vildt svært at udligne. Kun mit, men det er alles tab. Folk de bliver svigtet, og vi er allerede på falderæbet. Det er en for alle, ja det er alle for en. Vi er bundet pyramiden, men vi er stadigvæk en del af den. Falder en sten, man, så falder det helt. Pengefordeling er til grin, men smil kan ikke se, så det er to ryg, en fejl skak, mand. Vi er en del af spillet, hvor mest bønder på et skakbræt. Vi skal ikke undervurderes, for vi er flere. Vi skal lære at placere, så kongen kan likvideres. For meget pis i et lille kateter, der gemt under bordet som er vilde i det medier. Billige forseelser, der rigeligt med krig som statskorruption skjuler flittigt beviser. Husk politikere, de er også kun er mennesker med samme horisont, ja der er masser de igen. Så pas på hvem du vælger, for flere dem er luder. De bliver købsen i sælger, der nok at sælge ud af. Det er underforstået, det er kryptisk lavet som kommunens brev. Her er en for gaden, det bliver graller, skralder mig kraller i Randers. Som en traller bag trammer, drømmer om tingene for andre, så jeg håber på det. Man chibiller et par dropper på det, flipper fingeren, håber på et piger så det. Yeah, du kan ikke tage ved lære, at noget du ikke kan lære. Det er svært at fokusere uden for din egen kasse, men der er en grund til, folk de suger hassen ind. Kunne det mon være, der var noget, de var utilfredse med? De er ingen stemmer, de er glemt, de er alene. Uden hjem, uden hjælp, og med gæld og problemer. Det er ikke nemt at fortælle til et sling, der ikke kan se dig. Men de gemmer sig i haven i sveden af en Weber. I sveden af en Weber. I sveden af en Weber. For meget pis i et lille kateter, der gemt under bordet som er vilde i det medier. Billige forseelser, der rigeligt med krig som statskorruption skjuler flittigt beviser. Husk politikere, de er også kun er mennesker med samme horisont, ja der er masser de igen. Så pas på hvem du vælger, for flere dem er luder. De bliver købsen i sælger, der nok at sælge ud af.